Hej og velkommen til Pierre Nyheder. Til Dansk Nyheder, vi vil vi rapportere om en bekymrende nyhed. Det kommer fra Danmark og Sverige. På det seneste i Sverige og Danmark får brændt koranen, fordi de misbruger den ytringsfrihed. Det her, disse afbrændinger, er for det meste lavet i forhøjede grupper. Og som sagt, der er ytringsfrihed. Her det lov til at vi respekterer enhver form af hellige tekster, herunder Koranen. Nu for mig personligt, gjorde det til min liv så, fordi jeg troede, at svenske og danske respekterer deres immigranter. Ja, det meste respekterer alle immigranterne. Men nogle respekterer dem. Selv immigranter selv brænder kron. Nu har jeg ikke her til disse lande. Jeg elsker disse to lande. Det er bare et niveau, jeg ser, hvad det virkelig sker i landet. Så andre siger jeg sig. Og selvfølgelig er jeg nu til at acceptere det, fordi det er sådan. Så ja, hver land har en dårlig side. Ikke alle lande er gode, så du bør, og du vil se. Den hører for nu, det er ikke værd, jeg vil se det i næste udgave.